Hej og velkommen til den her video. Hej YouTube. Jeg har lige uploadet den her kanal, så håber I vil tage godt imod den. Subscribe til kanalen. Ja, subscribe til kanalen, som han siger. Og synes godt om min video, den her jeg har lavet nu. Og og kommentere og alt det der. Og abonnere på min kanal. Abonner på min kanal. Og sig lige en til gang hej til YouTube. Hey, sig lige hej til YouTube en til gang. Hej YouTube. De siger hej tilbage. Husk at subscribe til hans YouTube-kanal. Og hvad mere? Den skal nok blive god, og kommentere næste gang, om vi skal spille noget mere. Og så kan I bare skrive, hvad vi skal spille. Ja. Det var bare en lille kort video, vi ville lave. Men tak fordi I gad at se med. Husk at like, kommentere og abonnere. Alle dem, der ser med lige nu, vi skal nok lave glitch-videoer. Ja. Husk at like, kommentere og abonnere, så bliver jeg glad. Hej hej.